Jeg hedder Sofie Stougaard, og jeg er skuespiller og instruktør. Og jeg har jo fået lavet det, der hedder et mini-facelift, som er kun hernede og lidt kæbe. Og så har jeg faktisk også fået lavet under øjnene, har jeg fået fjernet noget meget slidt og trist og træt hud. Jeg har fået lavet det, der hedder et nedre facelift. Det vil sige under hagen her, og sådan er mit kæbeparti, som var begyndt at lave sjove små ting og buler og folder. Det er det, jeg har fået lavet, og så har jeg fået også lavet lidt under øjnene, fordi der var meget, meget træt hud under mine øjne. Jeg synes, at jeg har fået et virkelig godt treat her på Cerix. Allerede for første gang, hvor jeg var ude og besøge Cerix, blev jeg virkelig godt modtaget, og jeg følte mig meget tryg. Og det var nogle virkelig sådan dejlige mennesker. Så talte vi jo om, hvad der skulle ske, og hvad kirurgen Charlotte Vejle, som skulle operere mig, og hvad hun tænkte, og hvad hun ligesom kunne foreslå. Og det hele har bare forløbet altså virkelig sådan roligt og harmonisk og dejligt, og jeg har følt mig tryg fra første sekund. Jeg trådte ind ad døren, og i dag, 2 måneder efter, altså, jeg er bare så glad for at have taget den beslutning. Selvfølgelig lige når man er blevet opereret, man har været i narkose og sådan noget, det er lige hårdt de første 4-5 dage, men man kan godt klare det. Fordi man ved jo, at man er gået igennem alt det her af en grund, og at på den anden side, der ligger guldet. Og det føler jeg faktisk også, at altså, når folk møder mig, så siger de, Gud, hvor ser du frisk ud? Har du lige været på ferie? Eller, Gud, altså, er der sket noget? Altså, du ser virkelig godt ud. Og det var lige præcis det, jeg ønskede. Ikke noget med, Gud, du ser forandret ud. Fordi jeg har bevaret mig selv 100%, men jeg er bare blevet friskere. Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Mentalt vil jeg sige, det har gjort noget, som jeg i min vildeste fantasi ikke engang kunne have drømt om. Fordi jeg var godt klar over, at det ville gøre noget godt for mig, fordi det kunne jeg jo se, hvor dygtige I var herinde på Cerix. Jeg har jo også set alle mulige billeder af folk, der har fået lavet ting, hvor de ikke har fået noget ind i ansigtet, men de har fået fjernet noget gammelt, slidt, træt hud. Men at resultatet i sidste ende skulle have givet mig alt det, som jeg føler, jeg har fået, som er mere livsglæde, mere livskvalitet, mere af det hele, fordi jeg vågner op om morgenen, og jeg ser ikke træt ud. Jeg ser ikke ud, som om der er nogen, der har kørt mig over med en damptrumle. Altså, jeg ser sgu frisk ud, også uden makeup. Jeg er jo 58, så altså, det vil jeg godt nok ikke kimse af, at man stadigvæk, når man er 58, kan kigge sig selv i spejlet og sige, du ser sgu meget godt ud, altså. Og det var det, jeg ønskede, og det har jeg fået. Jeg føler ikke, jeg har ændret mig efter operationen. Jeg føler, at jeg har fået måske 10-15 år for æren. Altså, når jeg ser på billeder, så ligner jeg mig selv fuldstændig bare for 10-15 år siden. Det er nok mere en indre følelse, end det er noget, folk lægger mærke til, fordi mine venner har også sagt, jamen, du så da frisk ud før også. Og det kan sådan set godt være, og tak for det i øvrigt, men det var bare ikke sådan, jeg havde det. Tit synes jeg bare, at jeg så slidt ud på den der måde, hvor man blev også lidt mærket af det. Og der må jeg sige, det har gjort mig gladere indeni. Ja. Jeg har gjort det 100% for mig selv. Det var hverken min mand eller børn eller nogen, der sagde, Gud, ser du ikke lidt træt ud? Det er der aldrig nogen, der har sagt. Folk siger som regel, før jeg blev opereret, hvor ser du godt ud, og du holder dig godt. Men når det er en indre ting, så er det jo bare noget andet. Så er det noget, man skal lytte til, og noget, man virkelig skal overveje grundigt, om man skal gøre noget ved. Fordi det er ikke en beslutning, man tager hen over en uge. Det er en beslutning, der tager lang tid, fordi det er en operation. Men jeg har bare valgt, at i stedet for at have noget ind i, det tager jeg fuld respekt for. Jeg vil gerne have noget ud af mit ansigt. Noget, der jeg har brugt op. Noget, jeg ikke behøver at forholde mig til mere. Det må de godt tage væk. Og sådan er vi så forskellige. Jeg synes, vi skal favne det hele. Og bare sige, jamen, du har lyst til det, og du får gjort det. Du laver nogle behandlinger, du får fjernet noget der. Du får noget botox eller filler der. Det er så fint. Vi skal bare lære at rumme, at vi er forskellige, og at vi må godt gøre noget godt for os selv. Det må vi altså godt, fordi at vi bliver glade af det. Jeg havde faktisk lidt forventet, at da jeg var blevet opereret, og også fortalte det til nogle mennesker, som af mine venner, og også nogle lidt mere perifere mennesker i mit liv, der havde jeg måske forventet også, at der var en lille fordom, eller og ej, er du sådan en, der gør det? Men jeg har på ingen måde, på noget tidspunkt mødt det. Jeg har kun mødt, ej, hvor kan jeg godt forstå det, og i dit fag, og du lever også af din krop og dit ansigt, og
hvor er det godt, du har fået det gjort, og hvor ser du godt ud, og hvor er det dejligt for dig. Det er det eneste, jeg har mødt. Jeg har ikke mødt noget negativt i forhold til at få det lavet overhovedet. Det er jo stadigvæk en proces. Nu er der gået 2 måneder, men jeg ved jo, om et halvt år, der er det endnu bedre. Om et år, der er det helt på plads. Men det er noget, der går langsomt. Men jeg kan godt selv se nogle ting, som ikke helt er mig selv endnu. Men det ved jeg jo, det bliver det jo, fordi det kan jo bare følge med i de billeder, jeg har taget af mig selv, at det går den rigtige vej. Jeg bliver mig selv. Jeg bliver bare friskere. Selve operationen gik jo super, og opvågning og alting, og der blev taget virkelig godt af mig, og der var sygeplejersker rundt om mig, og jeg sov og overnattede der på CRX 1 dag. Jeg havde det sådan, da jeg gik ud på toilettet. Jeg skal ikke se mig selv i ansigtet, fordi jeg havde en fornemmelse af, at det bliver ikke godt. Men på et tidspunkt i løbet af dagen, så var jeg jo godt klar, at jeg er nødt til lige at se, hvordan det ser ud. Og jeg vil sige, at den første dag var ikke så slemt. Det bliver jo værre og værre. Altså de første 4 dage, vil jeg sige, var slemme. Jeg tager så også mindre og mindre medicin, som dagene og ugerne går, ikke? Og til sidst, efter, jeg tror 14 dage, så tager man ikke mere medicin. Og så begynder det virkelig at generere, at kroppen bare begynder at sige, nu er det sådan her, det er, ikke? Og nu tager vi den herfra, ikke? Det har været en rigtig god oplevelse. Men sådan er det jo ofte, altså når du føder et barn, så ved du også, at du skal igennem helvede for at få guldet, ikke? Og sådan er det også lidt med det her. Ikke så stor en målestok stadigvæk, vil jeg sige. Det er jo ikke sjovt at blive skåret i på den måde. Men i sidste ende, resultatet er rigtig rart. Så man må lide for skønheden nogle gange. Jeg ved ikke, om jeg er blevet sådan en bedre version af mig selv, eller en anden Sofie på den måde. Det føler jeg egentlig ikke. Jeg føler bare, at jeg har givet mig selv 10-15 år, og dermed er jeg blevet en mere frisk udgave af Sofie. Men jeg føler ikke, at jeg forandrer på nogen måde. Men jeg føler selv, altså min selvglæde er blevet lidt større, fordi at jeg ser ikke så træt og trist og slidt ud om morgenen, når jeg ser billeder af mig selv nu. Så ser jeg ikke alt det der, som jeg synes var irriteret over, ikke? Og det er jo ikke fordi, at jeg behøver sådan at tænke, om det skal jeg bare, for jeg skal få lavet alt muligt. Jeg har det sådan, nu vil jeg egentlig gerne give min krop fred til bare at blive gammel. Jeg var ikke helt klar til at se mig selv så gammel, som jeg selv synes, jeg så ud. Og derfor havde jeg lyst til at hjælpe det lidt på vej. Men nu må det godt bare falde. Nu ved jeg også, at det tager nogle år, før jeg er der, hvor jeg var før. Så det er dejligt. Jeg føler, at der er en større balance mellem, at jeg spiser sundt, og jeg træner, og det skal jeg i mit fag. Jeg skal kunne bevæge mig og synge og danse på en gang nærmest, ikke? Den balance, der er mellem det, hvor jeg skal være frisk og i form, den passer til mig selv, som jeg ser ud nu. Det første, der kommer til mig, det er faktisk en dyb taknemmelighed for, at der er nogle sygeplejerske læger, som gør det her, og som føler, at det er deres passion. Det er det, de skal i livet. Det er jeg meget taknemmelig over, at man er født i en tid, hvor det kan lade sig gøre. Altså hvis det havde været i 80'erne, så havde det måske ikke faldet så heldigt ud. Jeg gætter bare, i dag er man blevet så dygtig. Det er jeg meget taknemmelig for. Så det er det første ord, jeg tænker på. Og så tænker jeg også bare på, at det jo kun kan generere mennesker, der føler en større tilfredshed, der føler en større selvkærlighed. Jeg må godt gøre noget godt for mig selv. Jeg tænker, min anbefaling til folk, der går og overvejer, om de skal få lavet noget kirurgi i ansigtet for eksempel. Det allerbedste er at tage ind og tale med CRX, få en samtale med en kirurg, og så blive helt tryg, fordi det er virkelig nogle søde mennesker, der er herinde og arbejder. Man kan også mærke sammenholdet, man kan mærke energien, stemningen, når man kommer. Den er rigtig god, og man føler sig tryg. Og så, så har man en samtale, hvor man kan tage en masse spørgsmål med, og man får svar på dem alle sammen. Så på den måde, så bliver man klædt på til, om det er det, man skal eller ej. Man kan kun blive klogere på, om det er det, man skal.